Mine damer og herrer, flyet er blevet kapret af terrorister, og de har bedt mig om at læse denne meddelelse op. Hej. Vi er to flykapere, der har placeret en bombe i lastrummet. Til bomben har vi tilsluttet en ledning, som er lagt ud langs midtergangen. I tilfælde af modstand, vil du bedøve den med kloroform. Eller kaste mod af en af flyets fire nødudgange. Vores destination er Cairo, med en kort mellemlanding på Ibiza. Undervejs vil vi vise filmen Fire bryllupper og en begravelse. Fortsat god tur.